handle om mobning. Mobning, det er, når man driller nogen, fordi de har en fejl. Altså for eksempel dig der, fordi du aldrig siger noget. Eller dig, Hassan, fordi du er tyk. Eller Louise, fordi du ser så billig ud. Eller Ali, fordi du er så sent udviklet, hva'? Hanne, jeg er overhovedet ikke sent udviklet. Der er nu ikke noget, så vi godt grine, hva'? Nå, det vigtige er at forstå, at en mobbesituation kræver 2 deltagere. En mobber og et offer, eller en vinder og en taber. Kunne man også kalde det, ikke? Og altså, hey, Hassan, jeg skal være total mobberen. Men Ali, jeg tror altså ikke nødvendigvis, det er bedre at være mobber end mobberoffer. Er du dum? Tror du, Tupac Shakur blev mobbet, da han gik i skole? Gangsters bliver aldrig mobbet. Så på den måde kan man jo sige, at begge parter faktisk er præcis lige gode om det. Nogle spørgsmål? Ja, her. Ja, alle. Hvordan bliver man egentlig mobber? Det var da en pudsig måde at spørge på, Ali. Du mener naturligvis, hvordan undgår man at blive mobbet? Men for nu at svare på dit spørgsmål. Det første, du gør, er naturligvis at udse dig et let offer. Morten, ja, så kom der ind. Hanne, jeg er altså ikke sikker på, at jeg er i stand til at deltage i det her mobningsforløb i dag. Jeg føler mig meget sårbar. Nå, Morten, du skal stole på mig. Jeg ved, hvad jeg gør. Husk på, jeg er uddannet folkeskolelærer. Jeg er fint i stand til at jonglere med mange menneskers psykologiske velbefindende på én gang. Ja, og oven i det, så vil det helt sikkert være rigtig godt for dig at være med. Jamen, Morten, du trænger til at åbne op. Ja? Den første øvelse, vi skal lave i dag, den hedder Den varme stol. Og det er den stol der, Ali. Vil du begynde? Okay, jeg er også totalt kold i røven. Ja, og nu er det så meningen, at I må sige lige, hvad I vil til Ali. Og det er meget vigtigt, at vi ikke går og holder noget tilbage for hinanden. Alt skal ud, hvis vi vil udvikle os sammen. Så begynder vi. Men hvad så? Er der nogen, der tør? Eller er I bare total kylling? Jeg vil godt. Jeg synes, Ali er ordentlig gangster, og han er ordentlig syg, og han er total psykopat, og jeg tror, I alle sammen er bange for ham. Det vil jeg tro om Ali. Hey, Chief Hassan, total tak. Er det det? Det er rigtig flot, det der, Hassan. Og så er det Mortens tur. Jamen, Hanne, jeg vil helst springe over. Nej, kom nu, Morten. Man må ikke holde noget tilbage. Bare se, hvad du synes. Ja, Ali, så vil jeg bare sige, at jeg synes, du er en rigtig kærlig og kreativ lille dreng. Morten, jeg nakker dig. Hvad? Så skal vi prøve at spille et lille rollespil for hinanden, for at se nogle af disse her mobningsteorier i praksis. Forstår I det? Godt. Vi forestiller os, at Morten er mobberen, Hanne. og Louise er offeret. No way er jeg offeret, mand. Du kan fucking glemme det, Hanne. Altså, Morten, du skal mobbe Louise, og så skal vi se, om Louise kan komme ud af den situation. Nå, men hvad så, din lille... Ja, hvad sagde du? Din lille pige? Au! Ja, så kan du lære dig din fucking børnelukker. Flot, Louise. Et godt eksempel på, hvordan det kan lykkes at vende en situation på få sekunder. Husk, angreb er det bedste forsvar. Ja. Hanne, hun Så. slog mig. Au! Når først man har sit offer nede i støvet, hvor man vil have ham, så er der næsten ingen grænser for, hvad man kan slippe af sted med. Ja? Nemt offer. Nemt at holde ned. Ja. Og nu
skal vi tage alt det, vi har lært, ud i den virkelige verden. Så er der tillidsøvelse. Morten lader sig falde, og jeg griber ham. Kom så. Altså, Hanne, jeg er nødt til at sige, at jeg har det meget svært med lige præcis sådan noget som det her. Jeg ved ikke, det må være noget med, at jeg er bange for ikke at blive grebet eller sådan noget. Ej, hvad er nu det for noget pjat, Morten? Jeg står jo lige her, parat til at gribe dig. Ha' tillid, blev der sagt. Fald! Okay, Hanne. Så stoler jeg på, at du griber mig. Så gør jeg det simpelthen bare nu, så. Kom så, Morten. Kom så, Morten. Hun skal nok gribe dig. Au. Ja, og hvad skete der 6. V? Du flyttede dig. Ja, både og. Det er rigtigt nok, at jeg flyttede mig, men spørgsmålet er, hvorfor flyttede jeg mig? Er det noget at gøre med, at du er totalt syg til at mobbe? Fordi tillid går begge veje, unger. Hvis du ikke har tillid til mig, kan jeg heller ikke gribe dig. Flyttede i sidste sekund. Forstår I? Er du okay, Morten? Nej. Nå, så går vi op i klassen igen. Vent lige lidt. Hvad nu? Jeg tror, jeg stopper her. Hvad er det dog, du står og siger, menneske? Ja, altså, jeg tror, jeg er parat til at åbne mig og sige tingene lige ud, uden at holde noget tilbage. Jeg kan mærke, at jeg udvikler mig, Hanne. Ligesom du sagde, ja, nu kommer det. Og det er til dig, det her, Hanne. Jeg synes, du er en modbydelig, manipulerende, ondskabsfuld sadist. Du kører rundt med os alle sammen og undertrykker os og tværer os ud. Din dumme ko. Simpelthen. Hanne, jeg er lidt forvirret her. Hvem er egentlig offer, og hvem er mobber nu? Ja, det er altså... Nu går vi op i klassen. Så er det sagt. Jeg skal bippe mine bøger på mit bibliotek. Bum, ba, bum, ba, bum. Bum, bip. Bip. Ha, sådan der. Bip. Og bip. Og bip. Hej, Hanne. Hvordan går det så med dig i dag? Ja, jeg vil gerne tale med dig om det, der skete på mobningsdagen her i går. Hvad? Ja, jeg skal ellers love for, at jeg fik åbnet mig op der. Tak for det, Hanne. Det var en rigtig spændende og lærerig og meget udviklende dag. Ja, jeg har faktisk haft det helt vidunderligt lige siden. Ja, men det er da godt, du fik noget ud af det, Morten. Men det var desværre ikke på den rigtige måde. Den rigtige måde? Ja, du åbnede dig på en forkert måde. Helt fuldstændig forkert. Nå, jamen, jeg synes det ellers, jeg har haft det så godt, egentlig. Ja, men det er bare noget, du bilder dig ind, Morten. Det er helt normalt ved falske åbninger. I virkeligheden er du fuldstændig lige så låst og hæmmet som før. Er jeg det? Ja, så er det desværre, Nå. Morten. Det er jeg da ked af at høre. Ja. Syg respekt, Hanne. Du er verdens sygeste mobber, wallah, seriøst. Tak. Jeg skriver lige ned her. Hanne er verdens sygeste mobber. Har du spørgsmål?